come and get it. Mangler du billige og sikre FIFA coins, så gå ind og tjek FIFA coins shoppen ud på Facebook for billige FIFA coins og hurtig dance service. Link i beskrivelsen. Hej YouTube, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave det sværeste hold, jeg nogensinde har prøvet at spille med. Det her hold er bare vanvittigt. Hvor mange rage coins har jeg lige fået, det kan I så se lige om lidt. Ja, lad os gå ind og lave holdet her. Vi kalder det jo bare sweaty cons. Ja, sådan der. Sweaty cons. Motherfucker. Okay, jeg kan ikke skrive sweaty cons åbenbart. Okay. Sweaty man. Okay. Det hedder holdet. End censureret. Okay. Jeg går med denne formation, der hedder 4-1-2-1-2. Så er bare den bedste formation, det jeg spiller. Så ja. På mål har vi Casillas. Selvfølgelig Casillas, hvad har jeg haft der eneste gang. Altså, det sidste skud, jeg lavede her, Casillas. Han er blandt sammen med Neuer. De to er de bedste målmænd i spillet. Sjovt nok, da de begge to er også højst rated, men Casillas er fucking syg, så ja, jeg bruger mig næsten alle mine skud. Så har vi højre bakken Abarthe. Altså, de fleste af de her spillere har jeg jo prøvet meget i fortiden. Abarthe har brugt rigtig meget fucking hurtige spillere. 93 i pace, kan I se. Han er, ja, 73 i pass, 74 i dribbling, 73 i defense og 74 i heading, så han er god. Rigtig god, han er grundlagt stats. Bare han shoot, altså går alt med. Hvis nu højre midten går defensivt, så kan han sagtens spille højre midt også. På den ene centrale bakke har vi Zapata. Zapata har jeg også brugt meget. Han er meget der på grund af chemistry, men han har faktisk, han er hurtig nok, og han har heading og strengthen, så det er også godt nok. 73 pace, 81 defense og 80 heading, så han er jo meget god. 80 heading, det er også godt, og 73 pace, det er ikke så skidt. Så det er faktisk meget god forsvar. Så den anden centralt, der har vi Sergio Ramos. Vores forsvar er ret stærkt, altså i hvert fald centralt bak, det er altså ret stærkt, men altså Sergio Ramos har jeg opbrugt, det bruger jeg også tit i alle mine squads, fordi han er den bedste forsvar i spillet. Det kan godt være, at Thiago Silva er 87, han er 86, men Sergio Ramos er meget bedre end ham, ifølge mig. Han har strength, hurtighed, heading, passing, det hele. 80 i pace, 74 i pass, 72 i dribling, 84 i defending og 86 i heading. Det er godt. Virkelig godt. Så hans team of the year, eller team of the season, vil være fucking syge hoved, hvis ikke var hans man of the match. Okay, lad os gå til venstrebakken. Marcelo bruger jeg også i hver eneste squad, der kan komme til at bruge ham. Fucking syge spiller. Bedste venstreback i spillet. Jeg synes stadig, han er bedre end hans inform. Jeg aner ikke hvorfor, men ja, FIFA, du ved. 82 i pace, 80 i pass, 84 i dribling, 81 i defending og 70 i heading. Så han er også bare sådan hurtig en. Ikke ligesom Abarthe selvfølgelig, men han er jo okay hurtig og god. Han har dribling, han er meget teknisk indgang og dribler meget med ham bare fra venstre bakken. Jeg er altså bare dribler helt op til midten og lidt stikning. Det har jeg skruet på 3 minutter. På sådan side defensive midt har vi Guardian. Guardian er meget chemistry, på grund af chemistry, men han er virkelig god all-around player. Han har meget lidt af passing, han er lidt Iniesta-agtig. Hvis jeg kunne sige det på den måde. Men han er meget playmaker, kan jeg sige. Ja, det kan jeg sige. Han shooter okay. Han shooter godt. Hans stats er fucking syge. Så lad os lige prøve hans stats. 78 i pace, 82 i shoot, 82 i pass, 83 i dribling, 76 i defending, 78 i heading. Hans stats, det var ingen under 70 overhovedet. Ingen under 75. Ingen af hans stats er under 75. Det er jo sygt. Så ham der, han er en god spiller. Jeg kan godt tænke mig om i Team of the Season eller sådan noget. Hvad oversummer jeg? Det vil bare være sådan Pogba-agtigt. Højre midt har vi Cuadrado. Cuadrado, fucking syg hovedspiller. En af de bedste spillere i spillet, ifølge mig. For mega sweaty. Har jeg brugt i mange mine squads. Også han Team of the Season, som er jo 50 gange bedre end ham. Det er så. 93 i pace, 76 i pass, 87 i dribling. 93 i pace, prøv at se den her højre side, 93 i pace, back 2, det er det, jeg siger, hvis Cuadrado kommer til at være bak, så kan Abarthe også komme derop, men alligevel 87 i dribling er meget bedre, for Cuadrado, han er syg hoved, han vinder de fleste stikninger, og så er det bare, han dribler ind og sådan skyde og score, måske,
Venstre midt, der har vi Jesse Rodriguez. Hans sølv er meget bedre, synes jeg. Jeg brugte ham i det der Ronaldo Ribéry Bale squad, men hans guld er også meget god. Han har scoret mange mål for mig. Han er 88 i pace, 86 i dribling, 71 i pass og 84 i shooting. Han er åbenbart blevet upgraded i pace for hans sølv, for der var han 87. Det er lige meget. Men han er god. Han er meget med finesse-skud, så han er ikke så meget for lange skud. Det er virkelig elendigt til, men finesse, det er rigtig god til at lige cutte ind i banen og så bare bang. Det er forklaret, kan man ikke. God spiller, rigtig god spiller. Pacey, helt pisse, rigtig svært. Okay, centralt offensiv midt, der har vi den transferet James Rodriguez. For Real. Syge hovedspiller, jeg har spillet med ham, han er fucking syg. Han er bedre end hans Monaco, men selvfølgelig ikke. Jeg har prøvet hans Monaco i sin tidligere season. Jeg har prøvet alle gode spillere, så lad os sige det. Udover Team of the Year, shit og alt muligt. Thiago Silva. Okay, han er syg hoved, han scorede mange mål for mig. Han føles meget hurtigere, han føles meget bedre, end han stats siger, han er. Og han er også 86 i FIFA 15, så det glæder mig til at se. Eller spille med ham. 79 i pace, 79 i shoot, 82 i pass og 85 i dribling. Det er syg. Han er fucking syg ude. Seriøst, jeg mener det. Jeg ved ikke. Altså, han takler bolden, og så er det bare, han dribler tre mand, og så skyder han, og så scorer han, og sådan er det. End det andet er klar. Så går vi med Timothy Season Baka. Virkelig syg spiller. Føles meget hurtigere, end han er. Han er bare ikke ret høj, han er ikke ret stærk. Men han alligevel fik en hovedstød ind. Jeg aner ikke, hvordan det er hovedet, det skal gøre. Men han er mega god. Han er 85 i pace, som jeg synes, han skulle være meget hurtigere end det. Han føles som 90-agtig deroppe. 85 i pace, 82 i shoot, 80 i dribling og 76 i heading. Han er rigtig god spiller, lidt ukendt for mig, men nu har jeg prøvet ham, synes jeg, han er syg i hovedet. Han er lidt Muriel-agtig, bare bedre selvfølgelig. Han dribler meget bedre, end jeg synes, han gør der. Han falder ret let, han er lidt også ligesom Bernard for eksempel, men jeg elsker også Bernard at bruge ham. 85 i pace, han føles stadig som 90, og ja, 82 i shoot, det passer fint til ham. Han har åbenbart lidt heading, han er også lidt ligesom Lacazette, som også skal hæppe lidt. Så ja. På en anden angriber, der har vi Ibarbo. Ibarbo er den bedste spiller i spillet, sweaty cunt. Ej, det er nok Ronaldo, men han er ikke mest, han er den mest sweaty spiller i spillet. Han er fucking OP. Alle der har ham, kan bare vinde en kamp, altså. Han 93 i pace, 73 i shoot, 85 i dribling og 75 i heading. Han kan. Okay, han er høj, og han er strength, så det er jo også sygt nok. Han er sygt hurtig, så kan han skyde. Føles bedre selvfølgelig, men han har dribling, han er god til at drible. Og han hætter sygt meget ind, fordi han har højde. Han er høj, så han kan hætte alt muligt ret mange bolde ind. Ikke alt selvfølgelig. Men jeg håber, I vil lide det her squad. Lad os komme ind til noget gameplay. Vi starter ud med at få en fantastisk stikning her til, jeg tror, at Diego Rodriguez, som nu var målmand. Det er hold, jeg siger til, at det er godt med at lægge stikninger her igen, for en stikning. Og det er simpelthen Jesse Rodriguez her igen, som scorer. Målet her med finesse-skud, hvor han er stærk. Her er det Cuadrado, som dribler ned af siden. Ligger den ind over, og bam. Bare kan score der på hovedstedet. Utroligt, når han er så lille, at han faktisk kan det. Så det er bare på her, lægger den videre til Barca igen. Barca skyder, scorer. Barca scorede sygt meget mål her for mig. Han var virkelig god spiller at bruge. Her har vi så Barca igen, som spiller den ind over, eller spiller den til Rodriguez. Klikker mål. Godt mål af Rodriguez der. Lidt af sweaty, men det her hold er virkelig stærkt for sweaty goal, som vi kan se her. Det var ikke rigtig sweaty goal, men stikning til Barca her, så han kan skrue fuldstændig frit mål. Uden problemer. Her er det så Jesse Rodriguez, som spiller den videre til Ibarbo. Ibarbo first time. Og scorer. Godt, fantastisk mål for Ibarbo der, som er virkelig stærk. Så laver han en fejlspilning ud til Barca her. Barca tager den, brænder. Rodriguez er der til at bakke op på ham og score målet. Her har vi så Rodriguez her, som får bolden. Rodriguez tager den ned, skyder, bam. Rodriguez scorede virkelig meget mål, da han var en central offensiv midt, og han også Rodriguez her, der tager straffet for mig, der er helt op i hjørnet. Håber jeg kunne lide den her squad builder. Det er virkelig en af de bedste hold, jeg nogensinde har lavet. Så ja, håber jeg kunne lide det her. Ses.